kontoret. Ja, navnet er Bent, professionel snushane. En rig enke havde modtaget et mystisk kort med posten. Ja, faktisk havde hun modtaget ret mange et om året i de sidste 20 år. Jeg var klar over, at nu startede jagten på en kynisk psykopat, der kunne få selv jokeren til at blegne. Men hov, hvad var det for en lyd? Jeg kunne se, at ingen var i akut fare, men elevatoren var i udu, så jeg måtte tage den korteste vej. Jeg havde også kun 3 minutter. Den vilde jagt var nu i gang. Jeg jagtede den grumme skurk i 5 timer, men han slap væk i sin ladamobil. Heldigvis fik jeg fat i enkens taske. Jeg gik ind på byens hotteste smugkro for at se, hvad det var, der var i håndtasken. Så snart jeg trådte ind ad døren, forstummede snakken. Mit specielle udseende må have virket stødende på stamkunderne. Jeg rettede på tøjet og gik op til baren for at se, hvad jeg kunne fremtrylle af den mystiske håndtaske. Jeg bestilte en af de usædvanlige og opdagede, at der kun var kostbart glasmærke i tasken. Den diskrete bartender fik hele historien, og han fortalte, at det sorte marked hungrede efter fødselsdagskort. Jeg skulle finde en. Den her seng var begyndt at lugte af et eller andet fælt. Abdullah, din drømmesjej. Jeg kendte ingen drømmesjej, men dullen fortalte mig, at en af de helt store fisk havde inviteret drengene. Jeg opsøgte straks skurkens residens og sneg mig lydløst igennem huset. Jeg stoppede sangen og konfronterede skurken med den barske sandhed. Dette var ingen standerlampe, men den rige enkefrue. Søn! Mor! Hvorfor kom du aldrig til min fødselsdag? Og det var så den sag. Eventyr, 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 for det var et eventyr. Eventyr, det var et eventyr. Det var et eventyr, eventyr.